Hvad så? Har vi det godt? Den her video, hvor meget samtidig skal ses. Der er lidt larm i baggrunden, det er fordi Molles mikrofon, som Sara bruger, registrerer, hvad der sker i baggrunden. Og der er altså nogen, der sidder og spiller. Men vi spiller med bots. Jeg kommer efter dig, Sara. Jeg kommer over. Prøv at se. Er du gøy? Oh, der er en kylling der, Sara. Er du røven på mig, eller hvad? Nej, jeg tog kyllingen. Nej. Der var også en kylling med mig, nemlig. Jeg kan bare høre en masse skud, og der er ingen mennesker i nærheden af mig. Hva? Jeg er død. Jeg døde af bot Tim. Er der flere bots? Åh, for helvede. Oh-oh, så. Ah, hvor var det fra? Op fra trappen af. Var det bot? Nå. Jeg troede, jeg havde fået et bedre våben. Terrorists win. Han spiller godt ham der, John der. Han er OP. Han er OP, ham der, Jon der. Nå, må vi købe? Go. Wow, vi må... Du har brugt bosset som midshield, så er det det, du skal. Hva? Du har brugt bosset som midshield, bare lad mig. Nå, det er E! Hallo? E! Sådan der. They are not here. Sådan der, man. Hvor er det henne? Op ved B, tror jeg. Nede. Der hvor I spawner i hvert fald. Jo, B. Jeg kan høre skud. Og det var Brandon med sin AK-47. Oh. Oh, Brandon går mok nu. Oh, det kan godt være, at jeg skal løbe herfra. Terrorists win. Nej. Jeg har fundet en Sigmund. Sig det bare. Be safe, my friends. Nej, hold op. Jeg prøver sådan de forskellige pistoler, til at se hvad for en der er bedst. Hønster, de går altså bare op i fjer, hvis man skyder dem. Oh shit! Ja, det var Tim. Det var Payback. Ah! Ej, Norm. Det var også AK-47. Den Norm her. Når man bare et svin. Snak lige med ham. Ja, men så kan du lige snakke med ham. Kylling! De der fjer der. Ej, kylling. Terrorists win. AP! AP, no, with the last bullet. Oh! Come on, let's go! Det er kylling.
Ej, den Tim der er så ksak. Kan du godt lige snakke med ham? Jo. Lige så snart jeg ser ham, så... Den norm der, jeg tror vi det er norm igen. Ej. Den terrorists win. Hvad står der efterhånden? Sådan 5-0 til terroristerne? 5-2. 5-2? Ja. Sitter oppe i toppen. Okay, jeg har ikke mindst noget nu selv. They shall regret this day. Nej. Nå. Prøv at ikke lige. Ah, det er cool. Min mission er bare nok sabber. Norm igen! Ej, den norm der altså. Jeg er ved at være træt af Norm. Altså, hvis det havde været Source og D-Dust, så havde det helt andet. Så havde det helt andet historie. Ja, så havde vi kendt banen også, ikke? Ja, det er sådan. Hvor fanden er folk kendt? Hvor er der sagde i kamp her? Jeg havde Jonas kan være op til video for nu af. Man kan bare gøre ham. Let's go! Hvad er der kampbord? Så må lige give dem en chance. Jeg fik dig! Ramte jeg dig ikke, eller hvad? Jo, det gjorde. Jeg har 2 turbiks tilbage. Du fik mig så. Eller du Tim og dig. Tim. Dig er Tim, ikke? Ligesom med dig. Dig er Norm. Dig er Norm. Ja, det er rigtigt. True. Det er som om, at der er nogle af de der bots, de er gode, og nogle af dem, de er dårlige. Norm og Tim. Tim har nakket 30% af mit hold. Eller dit hold. Let's go! Og har du set, at der er strømpistol i det her? Okay. Ja. Har du købt sådan en simpelthen? Nej, jeg tør ikke bruge det. Det er sådan et udstyr. Det er mig. Hada! Sorry. Jeg ramte dig virkelig dårligt til at starte med. Jeg sprøvede bare sådan en hjælp. Hvem blev han af, det der lille svin? Hvor er din makker der? Lige røven på den. We are going to do this. Bum. Terrorists win. MVP for en altså. Wow. Jeg har... No. Okay. Let's go! Hvad fanden er det for en accent? We are out of here.
fanatisk. Ja, australisk eller noget af den stil. Ej, jeg slutter på. Bare lidt for at gøre det nemmere. Kommer bagfra. Det er dig tilbage, så. Terrorists win. Hvor? Det var Orin. Orin? Orin. Orin. Så jeg drager bomben her, sådan, som lige den så op. Hvem botterne, eller hvad? Ja. Åh, oh, hvad er det? Gør botterne ikke bare præcis det samme hver gang? Åh, oh, jo. De vælger lige, om de vil gå til A eller B, og så... Åh, oh, så har vi skal spille LOL mod hinanden. Det kunne være nice, hvis jeg så taber, så... Åh, oh, jeg dør hele tiden i LOL. What is this? Det var ikke mig. Altså, Potter, der findes jo også spil, hvor vi har en lige chance, sådan... Bubble Struggle og... Bump Man og sådan noget. Det kunne vi også. Jeg har aldrig spillet Candy Crush, så gider jeg da ikke begynde på. Payday, go. Gemmer du dig, Sarah? Ja, jeg løber forvirret rundt. Og samler lige en pistol op, uden at vide det. Ej. Det er Brandon. Jeg tror, at jeg er blevet dræbt af alle bots nu. Hov, stem over i venstre side. Der er sådan en vote. DOS 2. Du er den, du gerne vil spille, ikke? Hvor? Øverst. Der. Yes.